Hej og velkommen til Sabbos Kommando Guide. Sabbos Kommando Guide siges, at kommandoer det er kun for VIP's, så først skal jeg vise, hvordan man bliver VIP. Ind under tåret, og så kan vi vel se her, der står VIP Shop, og den går det så ind på. Og det er nemt nok ved at trykke på gå til ud for den. Okay. Så ruller vi ned og hen, og der kan vi så se, hvad du kan som normal bruger, og hvad du kan som VIP. Alle de kommandoer, der er, de står her. Og det er vandballon, lammer, snibbold, atombombe, spark, kys, duel, ikke reklamer. Bare vandballon, lammer, snibbold og så videre. De står så inde i VIP-shoppen, hvis nogen skulle blive i tvivl. Hvis du vil være VIP, koster det 50 coins. Så hvis du har det, så køb VIP, hvis det altså er det, du har lyst til, for at bruge kommandoer. Men ja, der følger også nogle andre ting med, at hvis du normalt bruger, har du mange reklamer på siden. Hvis du er VIP, er det begrænset, og som VIP får man et skilt med. Det gør du ikke, hvis du normalt bruger, desværre. Og så koster det 50 coins i pris. Så ja. Vi kan lave et eksempel på for eksempel duel. Hvis du undrer dig over duellerne, fordi at hvis man er VIP, så kan du duellere om coins, og det er dem du så bruger. Det er så dem du bruger til at købe ting med, og VIP derimellem. Vi prøver at skrive duel. Freddy, hans navn står der først, og så for eksempel skriver du duel, så laver du et tegn ved at trykke på shift og 3, og så skriver du brugernavnet, og lige nu her har jeg brugt Freddy, eller Freddy, det er det samme, og så laver du tegnet igen ved at trykke på shift, og så trykke på 3, og så skriver du, hvor mange coins du vil duellere om. Men du kan kun bruge de coins, du har i din punkt. Eller hvis du har puttet nogen ind i banken, så kan du ikke bruge dem. Men dem, du har på dig selv, altså, ja, du ved, hvad jeg mener. Dem du bare har. Og jeg har en coin. Jeg har flere, men vi har nogle coins. Og lige nu vil jeg helst duellere om 1, og så enter. Og så kommer den her, din anmodning om duellen er nu sendt til Freddy. Og så står der her, hvem der vandt, og hvordan personen vandt. Og det gjorde Freddy. Og her er der også et andet eksempel hernede under. Det er sådan set det samme. Men du kan også bruge alle de andre som spark, og så det tegn ved at trykke på shift, og så 3. Så skriver du et brugernavn igen, og så vil det komme en kommando, selvfølgelig. Jeg kan ikke sige, at når man har lavet en kommando, så går der, jeg tror, 2-3 minutter, så kan du gøre det igen. Og hvis nu jeg har brugt en kommando nu, så hvis du vil prøve en gang til, spark Freddy, så vil det komme en blå viskeboks fra Sabbot, og hvor jeg først kan lave en kommando efter et antal sekunder. Så ja. Og så derfor kan du ikke bruge dem hele tiden. Og det er der en årsag til, fordi at ellers vil der komme rigtig mange kommandoer
der vil fylde i hele tagborgen, og det vil vi helst ikke have. Der skal også have plads til andet. Så det er vist det. Bliv VIP og få kommandoer, og så kan du alt det. Så kan du alt. Ja, så kan du alt. Alle kommandoer. Så have det sjovt med kommandoer. Så ja. Tak fordi du kiggede med. Hej hej.